Hvor præcis bor du? For enden af Prinsessegade. Ja, okay. Modsat side af Christiania. Ja. Lige et af hakne. Nå ja. Jeg har engang boet i Sankt Annegade. Ja. Oven vandet, eller hvad fanden hedder det? Ja. Ja. Der har jeg boet engang et par år. Skønt. Det er rigtig skønt. Ja. Og gik ned på Wilders, Café Wilders meget tit. Ja, ja. Den findes endnu, ikke? Jo. Er det den, der ligger på hjørnet, eller hvad? Ja, det er den, der ligger på hjørnet af Wildersgade og Sankt Annegade. Ja. Jeg bilder mig ind, at jeg er rimelig musikalsk, så at jeg respekterer for eksempel musikernes pauser, og jeg også selv laver pauser, så jeg lader dem komme til. Jeg føler mig som en musiker, når jeg står foran gruppen. Jeg har ikke lyst til at synge, det vil være et skridt for meget ud i noget, som jeg ikke i og for sig kan. Jeg kan læse, og jeg kan også læse med en vis rytmisk sans og en vis sans for timing. Jeg kan flytte mig for musikerne. Jeg kan, tror jeg, være med til at få det til at leve. Når jeg læser min egen digte, så bliver jeg ekstra opmærksom på, hvad det egentlig er, de siger. Det er jo en ejendommelig, og det er en skidegod oplevelse for en digter, at sådan set blive kastet ud i det der med at læse sin egen digte op og formidle dem. Det må jeg erkende. Det giver mig noget særligt. Jeg forstår, hvor trykket er, hvor betydningen er, hvor forståelsen er. Og det er ikke altid, fordi digte er jo skrevet meget spontant. Det er jo ikke sådan, at man tænker over hver eneste sætning og hvordan de skal komme ordene efter hinanden. Sådan skriver jeg ikke digte. Jeg skriver meget spontant, meget hurtigt. Og derfor bliver det... det der improvisationen ligger for digteren, det er, når han skriver den. Og så bagefter, så tager man dem frem, og så kan man mærke, når man skal læse dem op, hvor betoningen skal ligge, hvor betydningen ligger. Det er en glimrende oplevelse, en meget lærerig oplevelse for en digter, synes jeg. Den situation med den gruppe, man spiller med, der bruger man altså dem som, både som opbakning, men også som medspillere. Altså som... Man laver sine aftaler, man improviserer, og man prøver at få dem med i det, man tænker, eller det, man udvikler undervejs. Det er ikke så meget tanker, det er mere spontane indfald, som kommer, og der får man det føler jeg i høj grad får fra Reverse. Jeg får et modspil, som er meget inspirerende, befrugtende faktisk, og hvor man er sammen om at henvende sig til publikum, og måske prøve at få dem med, at løfte atmosfæren i det rum, hvor man er, hvor man er sammen om at lave sit job. Det kan jeg ikke huske. Jeg siger, det kan jeg ikke huske. Jeg har glemt min notesbog. Hun siger, det lyder som starten på et demensdigt. Jeg skriver ned, når jeg får en tanke. Ellers forsvinder den. Jeg er aldrig i tvivl om, at tanken er genial, og at jeg kan vende tilbage til den. Jeg skriver ned, fordi det er praktisk, ikke andet. Jeg kan ikke have det spild, at ting forsvinder. At ord løber væk fra min hånd. Det vil jeg sikre mig imod. Jeg mister meget let ting og ord. Mine hænder løsner grebet. Mine tanker løsner sig fra de opbyggede sammenhænge. Ting, jeg mister, er ofte vigtige ting. Jeg har kun værdifulde ting. Min store Mont Blanc kuglepen, mit blå-gul-hvide silketørklæde, hvormed jeg signalerer, at her kommer en digter. En digter, som kan lide kvalitet, og som lever på første klasse, som spiser godt, men tænker dårligt. Prøver
at reparere mit hoved og min krop, så de kan holde sammen på mine tanker, hvor dumme de end er. Jeg har brug for mine tanker. Det er kun dem, jeg har, når jeg går ud og går ind gennem døre, ind i de lyse sale. Jeg har ikke andet end dem. Jeg er nødt til at holde styr på dem. Hav dem ned i de kasser, hvor de hører til. Prøver at filtrere det kaos, der omgiver mig. Holde fast på enkelte visne blade. Et foto, der kan lægges ved siden af en mønt, og derved måske få en betydning frem. Jeg prøver at lægge vadesten ud på mit eget gulv. Ikke falde. Ikke falde. Jeg passer på. Jeg vil ikke bruge vand altid. Passer på ikke at tabe ting. Tankerne er dumme, men de er mine. Jeg kan ikke bare lade dem løbe ud. Det er bare ord. Et enkelt ord og et til. De drypper ned på mit bord. Papir opsuger fugt, sådan er det. På den måde bliver de siddende som en fugtig plet, der rummer en gift for sjælen eller for kroppen. Pust ordet videre fra bordplade til gardin, til skab, til tøj, der ligger spredt, og vi har en konspiration. En morderisk sammensværgelse, som hvidt pulver i et brev. Ordene falder ned på steder, de ikke kendte. De fæstner sig til andre ord. Sætninger bevæger sig som kryb. De vågner op, rejser hovedet. En susen høres i trækronen udenfor. Jeg skriver det sammen, så det forsøgsvis giver mening, men jeg glemmer det bare. Det forsvinder. Ordene falder ud til alle sider og har deres eget liv. Ordene er ord. Hvert af dem har sin egen tone. De åbner sig som obskøne blomster og visker eksplosive meninger. Hvad vil det sige, at en sætning forsvinder? Hvad vil det sige, at et ord springer fra et hul til et andet? Hvad vil det sige, at mening opløses og bliver meningsløs? Er det rigtigt? Er det vigtigt, at ordene giver mening? Eller er det ikke vigtigt? Er det vigtigt, at sproget er brugbart? Eller kan det bare gå sin egen vej? Ordene har sat sig i nye rækker. De bevæger sig en lille smule. Man mærker små rokeringer. Skal det give mening? Kan ordene mumles med nye lyde? Kan struberne stemmes om? Hvad er de nye meninger? Hvor kommer de fra? Hvor vil de hen? Behøver jeg at vide det? Jeg lytter til de ord, som jeg har glemt, jeg skrev ned. Jeg forbavses over, hvad der står. Det er ukendt for mig. Det er nyt land. Det er inddæmmet sump. Jeg prøver at forstå, men jeg behøver ikke at forstå. Det er nok at være der.
Jeg kan godt lide at skrive digte, som ikke har noget andet udgangspunkt, end at de starter i øverste venstre hjørne på et stykke papir. Og så glider de ned over siden, og jeg ved faktisk ikke, hvor de fører hen. Det lægger jeg stor vægt på, at det er sådan, at processen er meget spontan, og at den ikke er fornuftig. Der er ikke noget med et mål, jeg vil nå. Der er ingen budskaber, jeg vil absolut ud med. Det kommer af sig selv. Det udvikler sig spontant i digtets form. Det kan jeg enormt godt lide. Kunne du høre det der? Jeg kunne også høre klokkerne, men jeg synes, ja. Vi skal tage det med. Det, ja, det synes jeg også. For en hel koncert, ikke? Det er måske for meget. Ja. Meget godt indtil nu, synes jeg. Mm. Nu ser du til det lettere, ikke? Ja. Jeg synes, at det vigtigste er, at man skal have et friskt syn på de medier, man arbejder med. Man skal ikke lade sig binde af konvention og vane. Man skal prøve at genopfinde tingene. For eksempel, når jeg lavede film, så har jeg altid følt, at jeg skulle finde mit eget sprog. Det har været udgangspunktet helt fra starten. Min allerførste film, det var eksperimentelle film, hvor jeg prøvede at finde sproget forfra. Altså stille spørgsmål ved alt billedet, lyd, klipning og så videre. Og den indstilling har jeg i virkeligheden altid. Og det gør, at... Og det samme gør jeg, hvis jeg laver radio, for eksempel. Eller hvis jeg skriver digte. At jeg forholder mig eksperimentelt til sproget. Man skal ikke lade sig binde af de konventioner, som bruges. Eller noget som helst andre har sagt til en. Man skal prøve selv at finde sit sprog hele tiden. Det er det vigtigste udgangspunkt. Holde dine hænder fast. Holde dine hænder fast over dit hoved med min venstre hånd. Tag dit venstre knæ med min højre hånd og bøj det ud til siden og således sprede dine ben, mens jeg ser dig. Jeg fastholder dine øjne og indprænder mig derpå i en ubrudt overgang. Hele denne orden, som den præsenterer sig. Din hals, dine skuldre, bryster, din mave, dine lår. Noterer mig hele arrangementet og elsker dig sagligt og detaljeret. Jeg ser sveddråberne formes og langsomt glide derpå hurtigere ned over din hud. Indånder dybt din lugt, fastholder dig, ser dig så tydeligt, ser dig så tydeligt, tager et greb om dit kød, indrammer dine hofter i en tæt beskæring, og dette kunne ske her på Hotel Amazonas i Manaus, hvor jernaltanerne ruster, og italienske tenorer engang sang om udødelige elskov i den tunge, ekvatoriale nat. Og dette kunne ske igen på Grande Hotel i Cruzeiro, hvor jeg ville rejse mig fra sengen og gå hen og se ud over floden San Francisco, som fuldmånen spejler sig i. Og her ville jeg trække gardinet til side og lade månen belyse din nøgne krop i præcist afmålte sekunder, og således eksponere et eneste billede, som de gamle antropologers fra ukendte stammer i junglen. Elsker dig sagligt og detaljeret, og allerede i morgen få lavet et i varmen forgængeligt aftryk af min erindring om denne mise en scène en nat ved floden.